sammen og velkommen til den her video. Vi har nemlig fået efterspurgt, om vi vil lave en video om vores søskende, fordi at der er nogen, der synes, det er lidt forvirrende. Så det har vi tænkt, vi vil gøre bare, hvor vi sådan fortæller om vores venskab og sådan vores familie og vores liv. Yeah. Som det første kan vi jo sige, at vi har gået i børnehave sammen. Men vi var dog ikke så meget sammen i børnehaven. Jeg kan ikke engang huske Carla, så yeah. Nej, jeg tror, jeg fik dit navn at vide sådan en gang. Jeg vidste ikke engang, hvem du var. Men vores to ældste søskende, Bertram og Luna, de har gået i vuggestue, børnehave, og nu går de også i årgang sammen, eller på årgang sammen. Men jeg tror også, en af grundene til, at vi ikke var så meget sammen i børnehaven, det var nok også, at sådan, der er et år aldersforskel imellem os. Så, ja. Men det var faktisk først her i marts, at vi begyndte at sådan blive bedste venner og sådan være sammen hver uge. Og nu kommer det endelige spørgsmål. Og det er, hvor mange søskende vi har. Hvor mange søskende, og hvordan vores søskende er, og sådan, hvem de er, og hvor mange vi har, og sådan, ja. Så vi starter med mig, og jeg har 4 lillebrødre. Den ældste er Bertram, den næste Joa, Buster og så Storm. Men Joa og Storm, de er ikke med her på kanalen, fordi de bor hjemme med min far, fordi mine forældre, de er skilt. Og så er det min tur, og mine forældre, de er ikke skilt. I alt der har jeg 3 søskende, og jeg har Luna, som har været med meget på kanalen. Og så har jeg Ella og Pelle, som er tvillinger. Ja, jeg tror ikke, de har været med på kanalen, har de? Nej, ikke på den her kanal. Så hvis der er sådan en pige, som der sådan tit er med på kanalen, så er det Carlas lille søster, Luna. Og så har Buster og Bertram også været med, og det er hendes 2 brødre hjemme i sin mor. Ja, og vores mødre, de er sådan besties. Og min papfar og hendes far, de er også ret gode venner. De har gået i skole sammen. Kan godt lide de samme interesser og sådan noget. De går begge 2 på jagt. Det er sådan et jægertegn, fordi at det er hernede med jagt. der er et eller andet en, der døde, og så skulle man have sådan en. Så det er den her. Men hendes 2 tvillingersøskende og Buster, de går faktisk også i børnehave sammen lige nu. Så ja. Og hvis der er mere, I gerne vil vide, så må I skrive det i vores kommentarer. Men det kan også godt være, at vi ikke svarer på dem, hvis det er nogle lidt personlige spørgsmål. Ja.